Hej. Hej. Skal vi have en fransk hotdog? Yes. En 20 skal jeg bede. Har du en smartphone? Ja, det har jeg. Jeg har sådan en app, hvor du får hver 7 franske hotdog gratis. Den er gratis at hente, og du får en gratis Faxe Kondi Booster, når du henter den. Hold da kæft, det lyder vildt. Hvordan gør jeg det? Jamen altså, du går ind i din App Store, og så søger du på stempelkortet. Okay. Og så kommer den op, og den er orange, når du kommer ind, hvor der står stempelkort. Og når du henter ned på telefonen, downloader du den, og så kommer der sådan en op, hvor du får en gratis Faxe Kondi Booster. Den får jeg bare her hos dig så? Ja, ja. Og så hver syvende hotdog, det er frit og frit? Ja, og så hvis du er andre steder i landet, så kan du også bruge det der. Der er sådan et sted, hvor du kan finde, hvad det er for en station. Det er rigtig godt. Det vil jeg meget gerne. Ja, tak. Men enten så kan du gøre det, mens du venter på hotdoggen, og ellers kan du tage det med hjem og så sidde og lege med det derhjemme. Det kan være, du har nogle unge mennesker, der kan finde ud af det derhjemme, hvis du er lidt i tvivl. Ja, hvis jeg bliver tvivl. Super, tak skal du have. Velkommen.